Hej og velkommen til TV Jokes 2. I dag vil jeg så gerne lige vise noget på min gynge. Jeg tog en pige, eller sådan noget. Nej, det er en pige. Det ser ud som om min lille hund gerne vil være med. Hold du bare rundt lidt. Nu sidder jeg så på gyngen nu. Pænt lidt. What the? Hej. Nu kører jeg så på min gynge. Jeg skal blive meget, og så hopper jeg ned. Og nu hopper jeg.